Hej og velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan jeg har hæklet det her meget smukke og meget nemme pandebånd. Jeg viser selvfølgelig helt fra start til slut, præcis hvordan du gør, langsomt og tydeligt. Af garn, der har jeg brugt det her garn fra Hobi. Det hedder Amigo. En meget smuk kongeblå farve. Du kan se informationerne om det her. Det er altså en garngruppe 3, hvilket betyder, at det er en meget tynd garn. Og det er også en meget mørk farve, så i videoen der viser jeg, hvordan man gør i en lysere farve med en tykkere nål. Men du følger selvfølgelig de maskeantal, jeg fortæller dig. Jeg har brugt en 4,5 mm hæklenål til det her garn. Så jeg har brugt en saks og en stoppenål. Du bruger selvfølgelig din 4,5 mm hæklenål til det smukke tynde garn, men jeg bruger en tyk garn i en størrelse 6 til at vise dig det med. Du slår 95 luftmasker op med det tynde garn. Du laver en lykkemaske. Du garnet om nålen og træk igennem for at lave en luftmaske. Så laver du altså 95 luftmasker på den her måde. Når du har 95, så måler du det rundt om dit hoved og sikrer, at det ikke er for stort. Det er irriterende at have et for stort pandebånd. Det skal måle løst rundt om dit hoved. Nå, men nu viser jeg, hvordan du gør, når du har de 95 luftmasker. Du springer over den første maske og dykker ned i den næste maske og laver en fast maske. Så laver du en fast maske i den næste maske. Og så fortsætter du med at lave fastmasker hele rækken ud. Så en fastmaske i hver maske. Du har selvfølgelig en del flere, end jeg har på mit lille stykke her. Jeg viser blot, hvordan man gør det. Når du er hele vejen henne, så ser din første række sådan her ud. Og vi slutter altid af med at lave en luftmaske for at vende arbejdet. Det kalder jeg min vendemaske. Vi springer altid over vendemasken. Så spring over den maske her, og så dykker vi ned i bagerste maskeled. Det her det er din vendemaske, og så skal vi ikke dykke ned i hele maskeledet. Vi skal kun arbejde i det bagerste. Det her det er hele maskeledet. Vi skal kun bruge det bagerste maskeled. Så vi skal lave en ganske almindelig fast maske, bare kun i bagerste maskeled. Så spring over din vendemaske, dyk ned i bagerste maskeled på den næste, og lav din fastmaske som normalt. Det fortsætter vi med, så dyk ned i bagerste maskeled i den næste maske, og lav en ganske almindelig fastmaske. Så lige nu der laver vi fastmasker i bagerste maskeled. Det fortsætter vi med rækken ud. En fastmaske i hver bagerste maskeled. Sådan, det var række 2. Den her række 2, den gentager vi igen og igen, indtil pandebåndet er bredt nok. Så vi slutter af med at lave en luftmaske, som vi plejer, og så gentager vi rækken. Så springer vi over vores vendemaske her, går videre til vores næste maske, dykker ned i bagerste maskeled og laver en fastmaske. Så laver vi en fastmaske i bagerste maskeled i den næste maske, og fortsætter hele rækken ud med at lave en fastmaske i bagerste maskeled i hver maske. Når vi kommer hen i enden, laver vi en luftmaske, vender arbejdet og arbejder frem og tilbage, indtil vi har 23 rækker i alt, som måler 10 cm for mig. Du kan selvfølgelig fortsætte lige så mange rækker, du har lyst til, alt efter hvor bredt et pandebånd du gerne vil have. Jeg klipper garnet og trækker lykken igennem. Husk at efterlade et godt stykke garn til at sy med, fordi vi skal nemlig bruge det til at sy pandebåndet sammen med. Så tager vi vores hæklede stykke og folder sådan her på midten. Og så laver vi ligesom sådan nogle 2 hapser her, der kan hapse ind imellem hinanden. Så vi presser dem ind imellem hinanden, så vi altså har 4 lag oven på hinanden. Så sikrer vi lige, at de ligger fuldstændig lige oven på hinanden, så vi ikke har nogen huller inde i siderne her.
Sådan. De skal gerne ligge helt lige oven på hinanden alle 4. Så godt som muligt. Og så tager vi vores stoppenål og stikker igennem alle 4 lag. Så vi tager den, og så syr vi den sammen hele vejen hen langs kanten. Og sørg for at få lidt af alle 4 lag med, så vi ikke lige pludselig har en afstikker. Så vi syr den altså grundigt sammen hele vejen hen langs kanten her. Og jeg syr den hele vejen den ene vej, og så syr jeg hele vejen tilbage igen også. Så begge veje frem og tilbage, og så hæfter jeg altså den her ende. Det er bagsiden, vi har ud af lige nu, så jeg hæfter enden på den side, vi arbejder på, som vil være skjult lige om lidt, når vi vender det om. Sådan, 3 gange frem og tilbage. Så klipper jeg garnet, og så kan jeg vende pandebåndet om, og så har vi altså den her smukke samling her på forsiden. Sådan. Det er sådan, man laver det. Det var det. Jeg håber, det var til at følge med. Du må meget gerne gå ind og synes godt om, hvis du har lyst, og du må også meget gerne følge min kanal. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej.